Hej, det er mig igen. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver jordbomber. Man skal simpelthen bruge et blad, sådan et blad her. Og det skal være præcis det blad. Ellers så du sgu ikke. Man starter med at tage en håndfuld jord. Lægger ind i midten, lige over stilken. Og så bliver man ved med at bare lige proppe lidt jord uden sten. Og så propper man det på. Og så nu skal jeg lige bruge 2 hænder, så vi går lige et sted hen, hvor jeg kan lægge min telefon. Og så laver man de her jordbomber ved, at de jordbomber her, dem skal man lave sådan her. Sådan her. Du tager selve din jordbombe, og så folder du bladene sammen, sådan her. Og så drejer du dem rundt, sådan her. Og så lægger du det her blad på, og det her blad på. Og sidst så lægger du det her blad på. Det kan godt være, der svulmer lidt jord frem, men det gør sgu ikke noget. Og så gør du sådan her. Så drejer du lige den her op, og så vender du stilken om og sætter ind i. Helt ind i. Men måske den lige skal presses ind i først, og så. Så, der kom noget der. Og så tager man simpelthen sin jordbombe op i hånden, ordentligt kastet. Og så gør man bare sådan her. Op i luften med den. Prøv at se der kommer jord. Duk. Så sprøjter jord så over det hele. Der var så lige en kat, der var nysgerrig der. Det her, sådan fuldstændig smadret. Så det er så den jordbombe. Men I kan bare huske, der kommer flere videoer. Flere af mig, Frederik. Vi ses.